Nu lyder min stemme en lille smule underligt, og det er fordi... Pepino, du er en dejlig mus! Det er fordi, at... måske skal du forklare det, for jeg lyder helt åndssvagt, Jan. Ja, det er jo nej, fordi... Nej, hold nu kæft, Jan, for helvede. Vi skal forklare... Tag lige musen af mig. Tag lige musen. Tag lige musen, så er det. Det, der skal ske nu, det er Kasper. Kasper, ja. Jeg er på igen. Prøv at det her. Vi har altså forberedt den store referat til vores sketch. Men jeg blev lidt for tidlig mus. Det vi kan forklare, det er, at det er sådan, at når man laver Rasmus Radio, så ikke for at ødelægge nogen børns illusioner, så er det jo selvfølgelig noget teknisk, der gør, at den meget, meget store mand... Det er altså ikke en rigtig mus. Der er mange børn, der har troet, at der sad et lille spidsmus. Og bare... Men det er der ikke, for mus kan ikke tale, og julemanden findes ikke. Og, men prøv at høre. Når de laver den her Rasmus Radio mus ting, så har vi hørt nogle rygter om, at de bliver skide uvenner, men de glemmer at slå musestemmen fra, når de skændes Christian og Rasmus Radios. Og det vil vi tage til godt at opføre som stykke. Det er ligesom, nu er der blevet lagt meget, så vi kan godt prøve det. Kan I prøve alligevel? Ja, prøver det. Pino, du er en dejlig mus. Så skal jeg være mus. Godt. Det var godt, Christian. Ja, prøv. Vi skal måske lige fortælle lytterne, at det er live. Okay. Det var godt, Rasmus. Skal jeg hive dig i skægget, Christian? Nej, det skal du ikke, Rasmus. Det ville være dumt at gøre. For jeg har ikke noget skæg. Christian, det er nu, jeg laver det der med at hive dig i skægget, din idiot. Nej, det er ikke. Jo, for helvede, det står i manuskriptet i din fede nar. Nej, vel er det dig. Du kunne fandme, at der sover. Hvor fanden former du dig? Du ligger stangstiv med de der kælinger hele natten. Du er kraftedeme, jeg render rundt som en fed mus. Hvad fanden tror du, jeg har det? Ingen groupies. Ingen skid. Tror jeg får en fast vodka, når jeg går ind på diskotek? For at sætte ham den fede nar, der siger klokken 10:07, og så skal vi lukke diskoteket. Rasmus, det er jo din opgave, Rasmus. Jeg skide på, hvad der er min opgave. Jeg er så pæk. Hvorfor fanden kunne ikke have været en rotte? Der er sgu da mere mand end rotte. De er sgu da testikler i det mindste. Der er en mus og ingen testikler, men en mus og ingen skulder. Hvor fanden skal jeg bære en... Hvordan skal jeg bære papirene hjem? Jeg har ikke taget en rygsæk på overhovedet. Nu synes jeg, at du går over stregen, Rasmus. Og hold din fede kæft. Jeg er så pisse træt af dig. Hold da selv din fede kæft. Hvor fanden vil jeg da ej? Skal jeg ikke trække mig i skægget? Så træk mig i røvskægget. Hvad fanden regner med? Kom her, du skal få dig med hænge. Din lille lort. Hold kæft, mand. Skal der flade?